Nej, det er jo et drømmejob. Det er fantastisk. Det kan nogle gange være en udfordring, fordi det er jo ikke alle, der kommer med lige godt humør. Der er en god gruppe i en af Gittes grupper. Hvad kan I huske fra den? Ja, det ved jeg kom ikke. Kom til tiden og ja, så Gittes meget gruppe. pligtopfyldende, ja. Og de arbejdede benhårdt. Så Dorte, så er der noget smus ude omkring dig, om din person simpelthen. Vi har hørt et rygte om, at du, Dorte, køkkendame Dorte, skulle have haft en affære med lærer Ole Madsen fra TPUE en gang tilbage ved Skanderborg Festivalen i 1996. Er det noget, du kan bekræfte? Det er jo lang tid siden. Jeg tror, jeg var omkring 14 år dengang. Og jeg havde et job derovre på den festival, og så var Kim Larsen jo blandt andet en af dem, som var derhenne og spille. Og de havde en trommeslager. Og det er rigtigt, det var faktisk Ole. Og ja, så kom han ned og handlede ned hos mig i sandwichboden der, og ja, sød musik opstod, ikke? Ja. Og det er rigtigt, altså, vi havde det faktisk rigtig hyggeligt. Men det blev så ikke til mere. Okay. Efter den sommer. Nej. Så afprøvning, det trækker nok en lille også. Ja, og det er heller ikke alle, der har mødt tiden. Og, men jeg synes, er det 7 med pil op? Ja. Der er jo rigtig mange, som vi har sagt trækker 8, op. men jeg er villig til at sige 7 med pil op. Der er også en, der trækker lidt ned. Ja. Topkarakter kan det i hvert fald ikke blive. Desværre. Vi må nok holde os til et 7 med en pil op. Ja. Kan vi gå så langt som at sige, at TPUE's årgang 2011-12 har været den bedste køkkenovergang nogensinde? Jamen, ingen tvivl om det. Det var mange år inden det blev slået. Jeg ved da godt, hvilket skilt jeg helst vil vælge. Men du ved også, hvad du vil bare synge for. Jeg vil da helst være den arbejdsom. Skal vi så ikke næsten have den her, ikke? Det lyder næsten som om, at vores journalister her, de har uddelt dem. De har lidt måske gjort sig deres overvejelser. Altså, udelukkelsesmetoden, altså den her, den sidder jo her, ikke? Det er der jo ingen, der er i tvivl om. Så, Prøv lige at se. Nej, den vil jeg heller ikke have. Se, hun ved jo ikke noget så. Nej, hun er som hun plejer.